Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbærs min kanal. Velkommen til alle. Konnichiwa, unomars. Jeg har fundet... jeg vil starte med at sige, slutningen på vloggen i går, det var lidt træls, for jeg glemte at tænde mikrofonen, da jeg ligesom kørte hjem. Altså, den lyd, den er ikke ligesom alle andre lyde, og den er ikke ligesom, det skal være. Det, og det er sådan lidt træls, og det er træls. Så er det sagt. Okay, godt. Så den tur, vi plejer her om torsdagen, den har jo stadigvæk om torsdagen, den er bare forandret. Det er en lang tur, ikke? Den der mega lange tur med den der barn der, over til den der læringscenter der, altså tilbage igen, ikke altså. Den er ikke så, den er ikke halv længere, den er åbenbart blevet flyttet til senere. Så hun skal have længere tid ude på læringscenter. Det irriterer mig lidt, fordi så skal jeg sidde derude i kugelure længere tid. Jeg synes, det er okay med en halv time, men jeg synes kraftedeme ikke, det er okay med en time eller halvanden. Men jeg har ikke fundet ud af, hvor meget tid jeg får derude nu. Lige nu, der skal jeg overhente mine skolebørn, og så skal jeg sådan set bare begynde dagen. Og så skal jeg have fundet en ny en af dem her. Nå, det kan du ikke se, fordi du er helt over. Den mobilholder der, den fungerer ikke lige så godt som den mobilholder. Nu har jeg også prøvet den af et stykke tid, ikke? Så nu kan jeg ligesom udtale mig om det. Og den der, den er lart. Den der, den er lidt mindre lart, og det er træls. Godmorgen og velkommen til. I dag vil jeg ikke rykke hul på et emne, fordi... Mine emner, de virker åbenbart ikke de virker ikke... nogle folk bliver stødt, og nogle folk bliver sure, og nogle folk siger, at jeg ikke kan lide kvinder, og sådan noget. Så jeg ved sgu ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Så jeg tror bare, jeg siger, godmorgen, velkommen til bussen. Jeg kører over hen til min første skolebarn. Godmorgen. Jeg skal åbenbart bare holde sin kæft, eller hvad med at lave om på ting, fordi det er bare det, de vil have. Jeg ved kraftedeme ikke, hvad I har derude på den anden side, i lortunger, mand. Og det er uanset, hvor gammel I er, så er I nu lortunger. Om I så er 40 eller 80, så er I stadigvæk lortunger. Vi ser nede i tunnelen. Nej, det gør vi nemlig ikke. Kører nemlig ikke Aalborg. Motherfucker! Jeg har fået sat mine skolebørn af og på vej ud for at tanke. Jeg har trykket en ny tur. Der er ikke kommet noget til mig. Så jeg må undvære. Det har holdt ved mig. Nej, det er sgu egentlig godt nok. Jeg tror, det er fint nok, fordi så bryder jeg ikke de der vaner, jeg selv har. Men man synes jo bare, det er mærkeligt. Nogle dage, så kommer der noget, andre dage, så kommer der ikke noget. Og det er ikke det samme, der sker hver uge eller noget som helst. Så det er sådan, det er meget irriterende faktisk. Det er meget frustrerende. Det er meget øvrigt, det egentlig ikke er det samme, der sker. Sådan, så man ligesom har en... Ja, men det var farligt at køre på vanerne, det ved jeg godt. Vanernes magt er bare dejlige. I færdig gode. Jeg aner ikke engang, hvordan det ser ud på brændstof. 9,8. Det går ikke særlig godt lige for tiden, det gør det faktisk ikke. 9,1 står den på i siden reset. Så jeg er lidt spændt på at se, om jeg hører fra Bossman efter den her uge. Men jeg har ikke tænkt over, hvordan jeg har kørt. Jeg har rullet en smule. Jeg har glemt at slippe speederen på nogle tidspunkter, hvor jeg nok skulle have rullet, og jeg har ikke accelereret stille og roligt. Jeg har sådan set bare kørt bus. Men i dag, gudjøme, om det så ikke lige er i dag, hvor jeg vælger ikke at sætte kameraet op til en timelap, at så i dag er dagen, hvor folk kører med toglys, toglygter. Der var en mere der, og jeg har kørt bag en eller to med toglygter, hvor jeg bare tænkte, jeg kan se dig, hold op. De der toglys, de burde forbydes. Jeg synes, det er sjovt nok, fordi nogle af de der LED-lys, nogle af bilerne har på sig, er faktisk sindssygt gode i regnvejr og togvejr, så du ikke engang behøver at tænde din toglygt. Det synes jeg faktisk er crazy shit. At de er så gode at se, at man kan få øje på dem. Der er Jeppen igen med lang lys. Jeg kan åbenbart forstå på jer, at I ikke er begejstrede for de sidste to videoer, jeg har lavet. Seervisninger, tal, noget, et eller andet, viser, at det er bare overhovedet ikke det, I gider at se. Eller også så er det bare ikke det, I til. Eller også så har I ikke lyst til at høre min mening. Og det kan jeg også godt forstå. Og der er heller ikke nogen, der siger, at det er min mening. Der er heller ikke nogen, der, hvis man ser den fra start til slut, så får man også at vide hen i slutningen, at det er ikke nødvendigvis min mening. At det er ikke sådan, det skal være. Jeg siger bare, at det er det, jeg kom frem til efter de ting, jeg har set. Og det kan jo godt være, at jeg skal åbne op på en anden måde, som jeg snakkede med en herre om i går. At min åbning er sådan meget blum. Det er, hvad jeg føler med dig. Og simpelthen pakke lidt mere elegant ind. Og så sige, at jeg har set det her. Og det her er ikke min konklusion på det, men et eller andet i den stil i hvert fald. Pak det noget pænere ind i hvert fald. Han ser ikke en skid om det. Han skal bare vælge den bus der, mand. Jeg var over for tanker, det vil jeg gøre. Vi ses senere. Og dagens tal er... Hvor er det henne? Der. 1628, yeah. Tillykke med. 1628. Du er vinder af en røvfuld.
Jeg har lige fået røvfuld der, man. En lille fuck. Jeg skal ud og køre lang tur nu, og der er 9 minutter til, at jeg skal samle op, så jeg må ellers komme og se. Vi ses nok derude. Så kan du lige sende over til kirken, kunne jeg vist forstå på det hele fra en besked, jeg har fået på mail. Mail, jeg får mail. Så skal jeg holde herude og kugelure i en time. Og jeg har ikke den fjerneste idé, hvad jeg skal give mig til. Jeg så nu godt nok landmand, bundemand længere nede på ruten. Og tænkte, at det kunne egentlig være, fordi han var i gang med at samle græs ind, så kunne det være fedt nok lige at lave noget droneflyvning der hos ham, hvis han var med på den. Fordi han stod ved at pille græsset fra hinanden, for at se, om han kunne samle det op, for at se, om det var for fugtigt eller et eller andet stil. Det er så kommet lidt fra igen, fordi det tager alligevel noget tid om at køre frem og tilbage. Og det der bare med at lave afstikker på ruten, altså, det er, jeg synes også, det er træls at bare holde herude og kede sig. Så det er sådan lidt, pest eller kolera, tror jeg. Tror jeg er mere rigtig end kartoffel. Jeg sætter mig bare til at vente. Jeg har en hel time. 12, 13, 13.50 skal de hente, så den er 12.49 lige nu. Så en time. Goddammit. Jeg har ikke fjernet det der, men jeg skal give mig til. Nej. Prøv at tage dem sådan. Så er jeg færdig med turen frem og tilbage, og det var en hel time, jeg holdt derude og lavede ingenting. Den hele time kunne jeg godt have brugt på noget andet. Det kunne jeg fandme godt. Det kunne jeg kraftig helvede fuck godt, mand. Det kan jeg godt sige. Kraftig helvede fuck. Men det fik jeg ikke lov til. Så det er bare træls. Jeg er på vej over efter mine børn over i Skørping, og det vil jeg så gøre. Så ses vi, når de er sat af. Jeg har lige været udsat for en beglåelse uden lige. Ja, jeg sværger, mand. Jeg sværger, det var fedt. Det er sådan lidt en optur. Altså, først er jeg ved at bakke ned, fordi at hun vælger at stille sig ind foran mit køretøj, mens jeg er i en reverse, ikke? Bare roligt, hun blev ramt. Og da hun så ligesom finder ud af, at jeg bliver ved med at bakke, så tænker hun, det var mystisk. Så hun vælger at flytte sig. Og i det, hun så flytter sig, så ligger hun så mærke, han fortsætter. Gudjø, han fortsætter. Så stiller hun sig ud midt på vejen og bare stiger på den her mand her, der bare bliver ved med at bakke baglads. Hvor skal han hen? Far, du er i tøj, det var så... En smut var til gulvet og alt muligt. Det var faktisk lidt sjovt at se. Nu skal vi lige se på nogle tal i stedet for. Det bliver også sjovt. Eller... Jeg har faktisk kørt stærkt i dag. Altså, jeg har kørt 80, 85 på speedometeren, som giver 80 på mål, hvis jeg ryger en fotofælde. Så jeg er ikke bekymret. Og det er mit kørekort, så slap af derude. Det, der er sjovt her, ikke? Det er 9,1. 9,1, det er fandme da flot kørt alligevel. 221 km. 4 timer og 15 minutter. Og en gennemsnitshastighed på 52. Det synes jeg faktisk er lidt sindssygt. Her forsøger jeg at spare og køre langsomt og alt muligt, og så ligger jeg på 8,9, 8,8, 8,7, 8,5. Det er jo altså ikke. Det er jo 6 tal fra 9,1, som et eller andet sted også er. Altså, jeg ved godt, det er jo alligevel en del liter, når man sådan begynder at køre 200 km, ikke? Så er det faktisk 1,2 liter, jeg har brugt ved at køre 200 km. Mere, end hvis jeg havde kørt pænt og stille og roligt og helt ned på jorden, og så videre, og så videre, og så undså vejtræk. Nå, jamen, vi er kommet dertil, at... kan du være stille? Hvorfor er du en larm som mig? Jeg skulle indtale herovre for delen. Nå. Mit navn er Brian, og tusind tak, fordi du kiggede ind. Og kan du holde den flyvende til næste gang, vi ses? Det håber du kan. Og hvis ikke, så er det bare ærgerligt. Moin!